Olsenbanden nummer 4. Olsenbandens store kup, som faktisk er mindre end flere af de andre kupper, inklusive et par af dem, de allerede har begået. Moving on. Dette er, kan jeg lige så godt sige med det samme, nok den af alle Olsenbandefilmene, jeg synes mindst om. Men jeg kan ikke påstå, at den er uden sine positive sider. Det her er sidste gang, at vi ikke helt er ved satiren. Fra næste og frem efter, der er det først og fremmest satire, og der er det skarpt. Nogle gange fjollet, men det holder. Strukturmæssigt, der holder den her ganske godt. Der er ikke nogen karakterer, som man sådan helt kunne skrive ud, uden at det ville påvirke et eller andet. Alle har en vis effekt på det overordnede plot. Man kan ærgre sig over den nye, uduelige betjent. Ikke længere Peter Sten, men jeg kan ikke huske hans navn. Han er igen overspillet, selvom han ikke er helt lige så slem som Sten. Og så er der Bjørn Vad Boelsen, som er alt for nervøs og flere af de ting, den måde han taler på og det hele hans fremtoning, den er for overstyret her i forhold til hvad den er i de senere film. Og så er det også, det er bare ikke lige så godt at se ham som bare politichefen sammenlignet med forretningsmanden eller aristokraten, som han senere. Når først vi får at hver Olsenbandfilm, der har Boelsen og som en cheftype forretningsmand, kapitalist, og Ove Verner Hansen som en, han bruger til at prøve at neutralisere Egon Olsen, det fungerer hver gang. Dette er endnu en af Olsenbandfilmene, hvor vi har en rivaliserende bande. Efter min mening har det aldrig fungeret, når Olsenmanden har en rivaliserende bande i en af filmene. De er aldrig lige så dygtige som Olsenmanden. Det er ikke lige så meget en kamp mellem intellekter, som det bare er, at de er en irritation, eller de er en undskyldning for at holde filmen kørende lidt længere. De kan sinke Olsenbanden noget. Det er mere eller mindre det. Kongen og knægten, Arthur Jensen og Paul Rickard. Rickard er god, men ikke her. Han er sjældent rigtig god i Olsenmanden. Han har ikke så mange roller i den, men når han er med, så er han generelt ikke så. Det er tit for fjollet. Han spiller politichefen i de første to og i Olsenmanden på sporet. Arthur Jensen har haft flere langt bedre øjeblikke i Olsenbandefilmen end i denne. Det er tydeligt, at de er nærmest småsvindlere, de to. Og i denne lykkedes det jo så at snuppe Olsenmandens 4 millioner, plus minus. Og så er det, at vi bruger noget tid på at se dem nyde livet i luksus i et hotel. Der er en fjollet vidthed eller to med, at Rickard har dårlige manerer. Og vi bruger alt for lang tid på dette i hotellet.
Her kommer vi så til, hvorfor jeg ikke kan fordrage denne. De synger og danser, de stepdanser. Det er fint nok at have sådan noget, men ikke i en Olsenbandefilm. Ikke et stykke satire. Sådan noget hører ikke til i et stykke satire, medmindre det er en parodi på det. Og her er det bare, det er en almindelig musical scene. Og dem havde vi mange af dengang. Danskerne kunne godt lide sådan noget i de par årtier der. Så det kunne bare være, den scene kunne være skrevet ind i en anden. Jeg vil mene, at scenen, hvor de synger og danser, er en af de eneste scener i samtlige Olsenmand-film. Samtlige er de rigtige, de første 13. Hvor man kunne klippe den scene ud. Man kunne vise den til en eller anden, der har set Olsenmanden, men det er måske et par år siden, han sidst har set dem. Og det er ikke sikkert, at han ville kunne sige, om det er i hvert fald fra en Olsenmand-film. Jeg kan ikke komme på ret mange andre scener, som man kan sige det om. Den passer overhovedet ikke ind. Et problem er, at de opfører sig simpelthen ikke særlig værdigt i det her hotel. De opfører sig ikke værdigt, da de først får penge. Og det er jo fint nok, jeg kan godt forstå. Altså det er det her med, når nogen, der ikke har haft penge. Hvis de er småsvindlere, så har de aldrig haft særlig mange penge. Det synger de jo også. Så lige pludselig kan de ikke tåle. Lige pludselig har de penge, det kan de ikke tåle. De ved ikke, hvordan de skal opføre sig. Men det er ubehageligt at sidde og se på nogen, der opfører sig uværdigt. Der opfører sig uden værdighed. I lang tid. Det er sådan noget, man kan bruge lidt tid på i en film, og så skal det helst lede til et eller andet. Eller så skal det stoppe, eller så skal det være, fordi man etablerer, at denne her person har ikke særlig meget værdighed. Men de bliver bare ved. Scenen kører i måske 10 minutter. En positiv del ved det er søsteren, eller hvad det er, hun er. Jeg håber ikke, hun rent faktisk skulle forestille at være Poul Reichhardts søster, fordi han klapper hende i røven på et tidspunkt. Men jeg kender hende ikke af navn. Og nu har jeg ikke foretaget så meget research på det her, men jeg mener, at jeg godt kan slippe afsted med at hævde. Hun var sandsynligvis en svensk fotomodel. Og hun opfører sig med værdighed. Hun er ikke en god skuespiller, det er hun ikke. Og det ved de, og derfor giver de hende ikke særlig meget. Eller de giver hende ikke særlig meget skuespil. Hun er charmerende, og hun er attraktiv. Og de fleste unge mænd i publikum falder fuldstændig. Ja, bliver fuldstændig smask forelsket i hende. Men først og fremmest så er hun bare. Hun er der, og hun gør nogle ting, som er vigtige for plottet. Hun er endnu en af de karakterer, som vi bare ikke ville kunne skrive ud, for hvem skulle stjæle pengene fra Egon hen mod slutningen? Hvem skulle slippe afsted med pengene? Vi vil da i hvert fald ikke have, at kongen og knægten får dem. Ej, det er langt bedre, at de ender med at stå og vaske op for 62.000 med Jens Ocking, som skal holde øje med, at de gør det. For ham har man altså ikke lyst til at sådan lige prøve at slippe forbi og narre, eller råbe af, eller nej, det gør man ikke. Det tør man ikke. Noget, der er godt ved brugen af hende, det er, at det er meget sparsomt. Så hver gang vi ser hende, der har det en effekt, og det er der er et godt engelsk udtryk, leave them wanting more. Vi vil have mere af hende, hver gang vi ser hende. Fordi vi ser ikke alt for meget af hende. Vi ser hende ikke særlig meget, og vi ser hende ikke særlig længe af gangen som regel. Kongen og knægten bliver introduceret lige i starten. Og det vil jeg vende tilbage til om lidt. Og hun bliver først introduceret måske 20 minutter inden i filmen. Og hun dukker ikke særlig meget op. Når hun dukker op, så er det kun ganske kort tid. Og det hun gør, det har en effekt. Det siger noget om hende, eller det påvirker plottet. Kongen og knægten bliver introduceret lige med det samme. De forpurer det allerførste kup. Og det er et af eksemplerne på, at strukturen i denne film holder. Langt bedre end forrige film, hvor de var i Jylland, og hvor næsten halvdelen af filmen var gået før skurkene. Før den anden bande, der skal forpurre deres kup, overhovedet bliver introduceret. Det er alt for lang tid at bruge, uden at introducere
dem, som skal være den primære trussel for hovedpersonerne, som vi selvfølgelig håber, det lykkes for. Betjenten med bakkenbarterne er også, han påvirker også plottet. Det er delvis på grund af ham, at familien Jensen får deres møbler igen, Yvonne og Kjeld. Man kan selvfølgelig sige, at det er realistisk det, at de to, kongen og knægten, at de ikke kan tåle luksus. De bruger alt for mange penge alt for hurtigt. Hvis de bruger 62.000 på 3 dage, og de kun har 4 millioner og nogle 100.000 at tage, så kan det jo ikke holde særlig lang tid. Selvom de snakker om, Arthur Jensen snakker om, at han er alt for gammel til det her, han skal. Så det er realistisk nok, men det er ærgerligt, og der bliver igen brugt for meget tid på det. Det er nærmest kun setup for slutningen. Yvonne er en af de styrende faktorer, fordi Børge, han skal konfirmeres. Og der skal planlægges, og der skal penge til. Og der er 1000 ting. Og hendes hele hendes rolle i filmen er rigtig stærk. Da hun sidder og arbejder på talen på sangen, mens huset omkring sommerhuset er ved at brase sammen på grund af alle flyene, der passerer over. Og hendes svar på anklagen, Egon, der siger, det var det eneste, du skulle huske. Nej, ved du nu hvad? Har du nogensinde været konfirmeret? Der er en masse af ting, som hun skal holde styr på. Må man så lige være her? Børge er ved, at han er efterhånden det stereotype billede på dengangs unge mand. Langhåret. Han er ugidelig. Han er sådan halvdårn. Han er ligeglad. Der er ikke en skid at lege med. Så må han finde noget andet jo. Man kan også undre sig over, når man nu lige kommer ind på den scene, hvorfor betjenten lige pludselig kunne regne ud, at det altså var der, Olsenmanden holdt til. For jeg mener nu kun, han så Børge. Ikke engang Yvonne, og det skulle da alligevel være noget, om han sådan lige kan genkende Børge, og man kan godt argumentere, at han så Egon, og han så banden gå i den retning, men den er stadig lidt tynd. Og så er der nogle uheldige genre-klichéer. De kigger ikke i kufferten, før de har fået den, før de er væk fra der, hvor de hentede den. Både Paul Rekhardt og Egon begår den fejl. Og selvom hver gang de ser hende, den dejlige dame, selvom hver gang så går der noget galt, så mister de pengene, eller så er der et eller andet, der er gået galt, så går det alligevel ikke op for dem før bagefter, hver gang. Det er genre-klichéer. Det er fordi, at de valgte, at det skulle være det her med, at der er den her kuffert med penge, som alle er ude efter, men der er også nogle andre kufferter, og de har ikke penge i. Og så bliver der byttet om på dem. Det, man kan ærge sig over, er, at det var det valg, og at der er så meget fokus på det, for der kommer ikke så meget sjovt og spændende og så mange mindværdige situationer ud af det. Der er forviklinger og forvekslinger i stort set alle filmene, måske alle filmene, men det er mindre fjollet i de andre, og det har en større effekt i de andre, som regel. Der hvor Bjørn Vat Boelsen pludselig står og fremviser
feriebilleder af Kjeld, hvor man kan se, hvorfor Yvonne altså har valgt at sætte ham på kur. Det er jo sortieren. Olsmanden går i krig. For vi har allerede hørt om de her feriebilleder, og vi vidste, at de eksisterede, og så lige pludselig ser vi på dem, og så, nå jo, det var jo en film, og den er blevet byttet om med den anden. Og der hvor ølleplukkeren og nøglen bliver forbyttet også, det fungerer bare bedre, og det virker mere som sådan en menneskelig fejl, hvor her der er det nærmest bare sådan en af de mange, mange film, hvor nogen er ude efter det samme, og så, så kommer man til at bytte om på det. Det er igen for meget af et farsetræk, efter min mening. Men strukturen i det store hele. Jeg er ikke helt 100% sikker på, hvordan det var, det lykkedes Egon at bytte kufferten ud, før politiet fik fat i den, som pengene skulle have været i, som der så i stedet var tøj i. Men udover det, så kan man godt følge med i, hvornår kuffert bliver byttet ud med en anden kuffert, og så videre. Og da Egon finder ud af, hvor kufferten er, så ringer han til politiet, giver dem et anonymt tip, bruger sit lommetørklæde til at dække over, så de ikke genkender hans velkendte stemme, for velkendt for politiet. Og derfor kommer vi så ud i den situation med, at de ja, det får plottet til at gå videre. Den ældre kvinde dukker igen op. Hun giver en kuffert til Poul Richard, som ellers er på vej væk, men det var måske pengene, så det han alligevel gerne have, og det var det jo så selvfølgelig ikke. Han fik en lang næse. Da de prøver at komme ud fra hotellet, der gør denne film og Balling brug af Carl Steggers potentiale for at se truende ud. For bevares, han ser da hamrende truende ud, som han står der. Vi leverer det direkte til døren. Og vi er her hele tiden. De behøver slet ikke gå ud. Poul Richards springkniv har også altid irriteret mig. Det virker bare et eller andet sted for groft og for direkte, og jeg er med på, at det er pointen, og det kommenterer Arthur Jensen jo også på. Men det er bare ærgerligt. Jeg synes i det hele taget, det her fungerer meget godt. Olsenmanden-filmen fungerer meget godt uden våben, uden skydevåben og uden andre våben. Det føles så mærkeligt, når sådan noget dukker op i gamle danske film. For vi ved jo godt, at de ikke skal bruges. Ikke med mindre det er drama, eller en gyser, eller en thriller. Og selv det, at der er ikke så meget igen. Vi er jo et fredeligt lille folk. Men en god ting, der kommer ud af det med kniven, det er den sidste. Ikke det, at der bliver kastet en grillkylling mod den, for det er en af de mange fjollede ting i filmen. Men det, at Richard ligesom forvist en meget vigtig pointe ved våben, nemlig at der er nogen, der render rundt med våben, hvor det i virkeligheden nærmest bare er sådan en De er svage i virkeligheden. De er ikke så psykisk stærke, og så er det bare sådan lige for at prøve at få sin vilje. Så trækker man lige det her våben og truer lidt med det. Gå nu væk, som han siger.
Bjørn Vad Boelsen som politichefen. Det er... Der bliver gjort for meget ud af, det er han, at korpsets renommé er så vigtigt for ham. Han nævner det 3-4 gange, første gang vi ser ham. Og det er ikke synderligt sjovt. Det er bare gentagelser. Det kunne gøres bedre. Det kunne gøres skarpere, som de gør senere i serien. Og så kan man undre sig over, at en sådan type har så lidt medietække, som han åbenbart har, da vi ser ham stå foran kamera. Det virker igen ret usædvanligt. Man kan undre sig over, der er flere andre logikhuller. Man kan undre sig over, at Børge bliver ude ved det ødelagte sommerhus, efter at Yvonne bliver taget hjem. At hverken Børge eller Yvonne pointerer hjem hov. Børge skal da også med. Det er jo naturligvis for at han skal høre talen. Talen, som får tårner i øjnene frem. Og stakkels Egon. Kjelds tilsyneladende velinspirerede og muligvis delvist improviserede tale. Det er for, at Børge skal høre den. Og for, at Børge, så da de er på vej hjem, da de er på vej op ad trappen, skal kunne sige, han synes, det var en skidegod tale. Og han er ligeglad med den konfirmation. Og så kan håbet komme sådan lidt op i Kjeld igen. Og så er det kort efter, at overraskelsen kommer. Jo, politichefen, han har sørget for, at de fik nye møbler. Og han har endda givet 5.000 ekstra for sommerhuset. Og det var jo noget gammelt skrot, så hun synes ikke, hun kunne bede om mere. Og det var vist ikke engang deres. Og nej, det mener jeg nu heller ikke, det var. Og det må så, de penge må så bruges på konfirmationen. Altså ender det i orden for dem, selvom de stadig ikke er rige. Og Egon bliver jo pågrebet for overfald. Ikke voldeligt, men han prøver at stjæle. Han prøver at hive den her røde taske ud af hænderne på den her fine kvinde. Unge kvinde, som skal rejse med fly. De må jo ikke have været meget tæt på at bryde sikkerhedsreglerne for, hvor tæt det fly var på Åsbro Ø. Medmindre det var en stand-in. Men selv, ja, det var tæt på. Det at Yvonne styrer den, og det at konfirmationen i den her, er en vigtig ting. Det er en detalje, der skal nævnes. Det er, at det var rigtig godt, at de aldrig brugte for meget tid på at vise de her festligheder, som de altid snakker om. Fordi det er vigtigt, at det er en... Yvonne er en drivkraft, og drivkraften for Yvonne, det er de her fester. Hun skal imponere sin søster, og det skal se fint ud for familien, og det skal være ordentligt i tingene, og der er tusind ting. Det er ikke vigtigt at se dem. Det er udmærket at vide, om man kan forvente, at det vil gå godt eller ej. Og det får vi jo som regel at vide. Men vi skal ikke have... Der skal ikke gøres noget stort ud af, at vi ser det, for det hører ikke til i en Olsenbandefilm. Og det gjorde de heller aldrig. De brugte aldrig en masse tid på at vise sådan noget. De etablerede, hvordan situationer var, og så ændrede tingene sig. Så fra lige den her med step dans, men nok om det. Og det er nok mere eller mindre, hvad der er at sige om Olsenbandens store kup. Kuppet over alle kup. Bortset fra alle de andre. Så ja. Næste gang går Olsenbanden jo så amok. Det var anmeldelsen af Olsenbandens store kup. Vi ses næste gang.